velkommen til Bakker Olufsen Teknisk Forum, BOTF, her på YouTube. I dag skal vi lave en ny episode af På Besøg Hos. Jeg er blevet inviteret hjem til Anders, a.k.a. Kaffekongen. Hvad er Kaffekongen, Anders? Kaffekongen, det er en webshop med de bedste kaffer til espressomaskiner, kapsler. Ja, hele bønner til dem, der har sådan maskine. Ja. Ja. Ja, okay, ja. Jeg havde faktisk en en espresso maskine, som jeg valgte at skille mig af med. Jeg lavede et budget og fandt ud af, at jeg brugte for 6.000 kroner kapsler om året, og jeg tænkte, at det var kraftedme dyrt. Men hver gang jeg var nede i Fakta og købte de her kapsler, de her fake kapsler, eller hvad det er, ikke Nespresso kapsler, dem som man kan købe dernede, så ud af 10 kapsler, så fik jeg måske 2 kopper kaffe. Resten, de gik i stykker, eller jeg havde vand ud over det hele, og hvorfor? De har nok temmelig sikkert været plastik, kunne jeg forestille mig. De var plastik? Ja, og det så dur de. Der skal være aluminium i top og bund, så kan de penetrere bedre, og så brænder kaffe bedre igen, så får en bedre kaffe. Det er alle vores kapsler. Så jeg har været bare det halve, det lå i. Ja. Så jeg kunne rent faktisk have kommet af med 3.000 kroner, i stedet for at gå ud og købe en ny kaffemaskine til 6.000, som jeg så har fundet ud af, at kaffen koster 200 kroner per 100 gram eller sådan noget. Lige præcis. Okay. Ja. Ja, det skal vi ikke snakke mere om så. Men nu når jeg er blevet inviteret på tapas, og vi har lige siddet og spist tapas, og jeg har fået vin, og prøv lige at se her, baronvin. Men Men så skal vi jo have en kop kaffe på et tidspunkt. Det skal vi i hvert fald. Det skal vi, fordi jeg skal smage det der kaffekongens kaffe. Du får en super god kop kaffe. Fedt. Jamen, det glæder jeg mig til. Ja. Anders, dit system, nu kan jeg jo se, at der hænger en Beosound 35. Det er korrekt. Og en Essence bag mig her. Den hænger til pynt, ja. Ja. Hvad består dit system ellers af? Jamen, så har jeg en Moment. Ja. Sat op med 2 Beolab 18'er. Ja. Og en Beovision 14. Og så har jeg i soveværelset, så har jeg Beovision 8. Den med foden? Ja. Ja. Hvad med den der 14'er der? Hvad har du haft af issues med den, hvis man må være så fræk at spørge? Hvornår fik du det? Fik du det i starten, eller? Kan vi ikke spørge, hvad jeg ikke har haft issues med den? Det er næsten hvordan kører den nu? Jamen, det kører tilfredsstillende nu. Okay, men det kører altså ufattelig langsomt. Men det kører. Men snakker vi start-up tid, eller hvad snakker vi? Når det sker langsomt? Åh, start-up tid, den er rigtig langsomt. Ja. Ja, det kan der nok ikke gøres mere ved, jeg ved det ikke. Ja. Er der ikke den der sådan hurtig start-up egentlig? Pas, det vidste jeg ikke. Måske. men når jeg får det tændt, og jeg får det skiftet over på MC, så kører det bare fantastisk. Okay. Det står jo fantastisk flot. Ja, det er fedt. Det er det flotteste. Ja, men ja. Jeg er helt enig. Ja. Beovision 14 eller 11, 65, ja. For den så skyld, men med den sejne også her. Fy for pokker, de skulle bare lave min 65. Uha. Og så med en WebOS indmad, ja. I stedet for Android. Ja, så tror jeg også, de havde solgt lidt til mig. Det var til at handle i dag. Ja, det tror jeg også. Nu må vi tage sammen. Okay, så men hvad med sådan noget, som jeg på min Beovision 14 oplevede jeg sådan noget med, at nogle gange, når jeg tændte Apple TV'et, så var det grønt på den ene side, og der var billede på den anden side. Altså sådan ligesom om den delte panelet i to, det lignede panelet var i stykker. Det har jeg oplevet i starten. Okay. Ja, det er rimelig. Smider den stadig i remote'en? Nej. Så det er en remote virker hver gang? Hver gang. Okay. Det har jeg ikke været ude for. Har du slet ikke været ude for det? Nej, det har jeg ikke været ude for. Er det rigtigt? Ja, det har jeg ikke været ude for det. Jeg købte min Beovision 14 hos BO i Østergade inde i København. Og jeg kunne ikke tænde mit fjernsyn. Jeg pillede strømmen fra det, satte strømmen til det. Jeg kunne ikke tænde mit fjernsyn. Jeg ringede til dem, de tog ikke telefonen. Jeg lagde en besked på deres telefonsvar. Det her, det er nu. Et år og 7 måneder siden måske. De har ikke ringet endnu. De leder stadig efter fejl. De leder stadig efter fejl måske. Det ved jeg ikke, men ja. Så det er du ikke ude for? Overhovedet ikke, nej. Hvor mange gange har du taget strømmen fra det? I starten eller de sidste måneder? lad os sige de sidste 3 måneder. Ja, der har jeg taget strømmen en gang. Har
Har du virkelig det? Ja, det har jeg. Okay, hvorfor? Den frysen. Det var androidsk manier. Okay. Ligesom en android-telefon. Ja, ja, okay. Okay, så en gang på de sidste 3 måneder. Ja. Det er til at leve med. Ja, det... Nej, det ved jeg sgu egentlig ikke rigtig om det er. Okay. Det skal slet ikke... Det er jeg aldrig... Da jeg havde blivet i sin 11, der... Det er aldrig nogensinde... Du har haft en 11? Ja, en 11 før 14. Den har jeg aldrig... En 55'er? Yes. Uff, det er også en ambivalent følelse. Ja, det var det faktisk, fordi der er nogle ting ved elveren, der faktisk er bedre end 14. Ja. Det, altså, det er. Hele netlinkdelen, synes jeg, ja, er godt. Ja, der er en god radiodel på den også. Ja, ja, det er den radio. Ja, ja, den var suveræn. Den var helt fantastisk. Ja. Den kan ikke forstå, man har fjernet i 14. Ja, okay, så du kunne i princippet, fordi at du har, vi skal jo ind og kigge lige om lidt, men du har jo rent faktisk E60-fonden. Den kunne jeg have købt til elveren, men der var flere ting, jeg ville have i 14. 4K. Ja, der var mere plads bag også til en masse ledninger. Der var mere plads til det nye Apple TV. Hvis, nu skal vi ind og kigge, men jeg kan fortælle jer så meget, den eneste ledning, jeg har set her hos Anders, det er ledningen til hans oplader. Alle andre ledninger, de er væk. Der er nogle ledninger, men dem skal du nok for at se. Fedt. Okay, så du skiftede til 14'eren, og du fik UHD, og du fik din træfront. Havde du Bluetooth-fjernbetjening? Den kunne, ja, Bluetooth-fjernbetjening, men du kunne købe fjernbetjeningen og bruge den på et eller andet. Ja, det kunne jeg nok. Altså, registrerer Bluetooth bedre end IR i din stue? Nej, det har jeg jo ikke. Det har jeg jo ikke behov for. Nej. Det har jo også lidt at få det nye, ikke? Jo, men jeg gadgets. Ja. Ja. Okay. Jamen, er der mere at glæde af? Jeg synes faktisk, at harddisk-delen den fungerer jo egentlig i 11'eren bedre, end den gør på 14. Okay, jeg har ikke haft harddisk i nummer 9. Jeg havde indbygget i 11'eren? Ja. Ja. Det fungerer sat. Solgte du 11'eren på den blå avis, eller var byttede du den ind? Jeg byttede den ved forhand. Okay. Hvad med 18'erne? Hvornår fik du dem? Dem fik jeg for, hvad er det, 3 år siden. Så dem fik købte jeg sammen med munken. Så er det før eller efter 14'erne? Dem købte jeg efter, jeg havde fået 11'eren. Okay. Kort tid efter. Ja. Okay. Jamen, det giver også meget god mening. Og de er tilsluttet til, så det vil sige, at momenten er tilsluttet som en primær produkt til 14'eren, så når du ser fjernsyn, så kører de også over. Nej. Det er det ikke. Tværtimod. Nej. Den er, momenten er tilsluttet bævelarmeren. Kabel. Ja. Uden 14'eren. Det er simpelthen lavet til, at jeg kan høre musik, mens jeg tænder TV. Det er en eller anden feature, jeg kan forstå, jeg ikke kan få på en Eclipse. Du skal høre musik? Jeg skal høre musik, mens jeg ser fjernsyn. Eller ser TV-pejs. Okay, du hører musik, når du ser TV? Ja, en lørdag eftermiddag, hvor der er en Superliga-kamp, ikke? Ja. Og man hører lidt musik, ikke? Nå, man ikke okay. Gider at høre. Altså man kunne sige, at du kunne godt gøre det, hvis du satte en kåre til. En kåre til 18'erne, og så... Ja, men så kan jeg jo ikke sidde og kigge på min moment. Den er så flot. Enig. Den er fandme flot. Altså, det er bare et fedt produkt. Den er undervurderet, synes jeg. Jeg synes, den er svær at bruge. Ja, det er et tryk. Ja, men det er ingen tryk. Det er jo også derfor, vi har lige siddet og snakket om det, og jeg har siddet og sagt, at jeg vil faktisk gerne købe en Moment af den grund til, at jeg bare vil kunne trykke én gang, og så køre musikken, men altså man kan sige, en Essence Remote. Ja, en god tog af den. Jamen det man kan sige, du kunne godt lave det på... Ja, men så vil du ikke have Momenten hængende. Hvis du sætter det andet. Jeg vil ikke kun have min Moment. Nej. Ikke lige nu. Jeg synes ikke, jeg har noget alternativ til en i øjeblikket. Okay. Kåren, den skal gemmes væk. Ja, den er ikke købt. Hvor Momenten, den skal vises frem. Enig. Der mangler et musiksystem. Ja. Der mangler et flot musiksystem. Ja. Der er kåren, det er et smart musiksystem. Ja. Der kom faktisk nogle billeder af et musiksystem, som
blev vist sådan lidt i smug med, at det kunne hænge både sådan her, og, altså og vertikalt og horisontalt, og så med et rundt display med den. Sådan lidt, det, jeg har fundet billederne lidt af omveje, ja, af en grafiker eller en designer, som har været ansat hos BO, tror jeg, som kom til at vise den. Men der mangler stadig noget mekanisk, synes jeg. Der mangler noget... ligesom ja, til operatøren. Eller BO-Sound 5, for eksempel. Ja, den var også... den var jo rigtig lækker. Ja. Og den overvejer jeg faktisk, inden jeg fik morgenen. Ja. Om det skulle være den i stedet for. Okay. Altså brugtmarkedet, eller...? Ja, hvor jeg nu kunne forvælge, jo. Ja. Altså. Men det var momenten, der passede til det, jeg har. Bruger du nogensinde det med at tage momenten med dig? Nej, aldrig. Aldrig? Jeg ender den faktisk stort set aldrig om. Okay. Den hænger bare med træet. Så det er bare træet ud af, og det eneste, du bruger, det og er den touch følelse overflade, du går hen og tænder musik. Ja. Hvad starter den op på? Retroradio. Retroradio? Retroradio. Er det noget... Det er ikke FM. Det er noget jeg har faktisk været ude for, at den har en søndag eftermiddag har spillet P3-sporten for mig. Det var meget imponerende. Uden at du har sat den til? Jeg gik hen og trykke, og der var en Superliga-kamp i gang, og så gik den faktisk i gang med at spille. Det var fandme. Jamen, tror du ikke bare, det er fordi, den joinede dit TV? Nej, det er simpelthen fordi, den har lært, at det er det, jeg samtidig hører om søndagen. Gud, lærer den også på radiostationen? Yes. Gør den det? Det må den jo gøre, ellers har jeg jo gjort det. Er der nogen, der kan uddybe det? Kan momenten lære, hvad for nogle radiostationer du hører, eller er det kun musik? Jo, det kan, fordi den spiller generelt retroradio, når jeg tænder for, at det er det musik her. Men er det ikke, fordi den har stået der sidst? Nej, det er det ikke. Når du tænder på træsiden, ja, så er det random play, der spiller. Okay, så lærte jeg noget nyt, det vidste jeg ikke. Jeg tror, vi skal ind i stuen og se lidt på systemet. Jeg kan se min kameramand, hun er ved at falde bagover. Så hun skal have en pause. Hun skal have en pause, og jeg tænker, at vi skal smage de der kapselkonger der, og se, hvad det er for noget. Jeg skal nok give min helt ærlige vurdering. Så kan det være, at jeg rører ud med røven i vandskorben, eller hvad der sker. Det må vi se på, men vi ses lige om lidt indsiden. Jeg står lige her inde i Anders' stue, og altså, prøv at se her. Ingen kabler. Nogen steder. Helt gerne det lavet. Prøv at se her. Hernede. Hvor det eneste du kan se, det er strøm. Og så går der en powerlink-ledning ud til hver højtaler. Gemt i en plastiksok af en art. Prøv at se her. Der er powerlink-kablet. Det eneste der mangler, det er powerlink-kablet. Det skulle være sort. Ellers har alt skulle have været hjemme. Det må vi lige fortælle. Så fik vi en kop kaffe. Vi har lige brugt et par minutter. Jeg så, at Anders han havde de der LK Fuga 350 IR-kasser i væggene. Og jeg kan simpelthen ikke få den til at aktivere på en BO4 fjernbetjening. Jeg har haft den derhjemme. Men det vil simpelthen bare ikke. Hvis der er nogen, der har nogle gode troubleshooting-muligheder, så skriv dem lige. Jeg drejer den op i position 8. Blev lige... ødelagt af et opkald fra en kammerat. Jeg ringer tilbage til dig. Han har en LK Fuga 350-boks derude, men hver gang jeg trykker light og grøn eller light og rød, så registrerer den det, men jeg kan bare ikke få den til at tænde og slukke lyset. Hvad gør jeg forkert? Hvis der er nogen, der har en idé, skriv den ned i bunden, så tror jeg godt, at Anders selv kan måske sætte det op igen. Jeg har fået en kop kaffe fra kaffe. Kapselen. Kapselkongen. Og jeg må sige, den smager udmærket. Lidt irriteret over, at jeg har været ude og bruge 6.000 kroner på en eller anden barista-maskine, for jeg er ikke barista. Nå, vi sidder i din stue, Anders. Der er lyddæmpning i loftet, kan jeg se. Der er alarmsystemer overalt. Det er der, ja. Og så har vi jo BeoVision 14 og 18'eren. Men det, der springer mest i mine øjne, det er alle de her Kai Boysen, aber og fugle. Og hvad der... Altså, der er så meget dansk design i det her hjem her. Der er Georg Jensen og Kai Boysen, og der er Fabergardin, og der er Skovby Møbler, og der er... Altså, jeg tror ikke, jeg har været i et hjem, hvor der er så mange designer danske ting, eller dansk design. Det er fantastisk. Er det et hæg-gulvtæppe, det der? Det er lige nok et hæg-gulvtæppe, ja.
Hvad med din maskine derovre? Den er tysk. Okay, så søg det. Det er helt forfærdeligt. Okay. Der er godt nok meget. Det er helt vildt. Ja. Det er helt sindssygt. Og så er der jo BO. Og så er der jo BO. Ja. Ja. Og for at komme tilbage til det. En BeoVision 14. 55 ser det ud som om. Okay. Og med BeoVision, eller med BeoLab 18'er. Og det er jo sat op sådan, så du kun hører... Du hører kun TV fra fjernsynet. Ikke noget andet. Fordi ja, jeg kan jo høre det via morgen. Ja. Via et link. Ja. Ja. Men når du så bruger link, hvordan bruger du det? Du har jo network. Så skal jeg op vende pladen op, ja. Og så skal jeg trykke link. Det kan ikke gå på, okay. Det kan ikke gå på andre måder. Du kan gøre det på remote, men så skal du til at skifte igen. Ikke hvis jeg hører lyd på den der. Der er ikke andre muligheder, end at gå op og trykke. Du kan ikke gå ind og sige, vælge produkter, så sige touch to join. Jeg kan høre radio, jeg kan høre mit eget DLNA, og jeg kan høre dit og dat, men jeg kan ikke høre lyd fra fjernsynet, uden jeg skal deroppe og trykke. Det skal jeg lige prøve. Ja. Må jeg prøve det? vi starter med at tænde TV'et. Ja. Og så, ser og vi, så kan vi godt og så kan vi, så kan vi godt lige skåle. Ja, skåle, og det tager lige. Så tager jeg lige morfaren. Ja. Hvis der er noget, BeoVision 14 er kendt for, så er det at være sindssygt langsom om at starte op. Der går rigtig lang tid. Ja, det er da godt nok vildt. Ja. Nu har jeg jo selv haft en BeoVision 14, men skiftede jo til Eclipsen. Og det, du kan ikke huske, det var så lang det, tid. Ej, det holdt op. Det, jeg går lige noget lidt op. Jeg går lige noget lidt op, og så kan vi lige... Så vi ved, så sådan tror jeg, det vil være. Der kan komme. Nu kommer den. Den hakker stadig, når den ruller gitarren. Den er ikke god til det. Nej. Den skal sgu ikke have brugt for det. Så hvis vi skruer lidt op her. Den kører på noget DR. Hvis jeg så går ind og vælger din BeoSound. Har den ikke... hvis du så siger music. Lyt med. Kan man se, om den tænder på en eller anden måde? Ja, så lyser den, så skal den jo lyse grønt. Og det gør den ikke, vel? Jamen, med mindre den er tændt endnu, faktisk. Så kan det gøre sådan en eller anden tvivl. Det kan vi finde på en måde. Ja, du må ikke røre ved den jo. Nej. Så ved jeg ikke, om den er tændt, faktisk. Er nu fjernsyn tændt? Lyd fra. Oh. Er der nogen, eller nabo? Har du tændt herude, måske? Er det det, jeg tænker? Hvad går der så? Du har tændt herude. Nå, men så er det den, der kører nu. Ja, den kører herude. Så hvis jeg vælger den nu, er det lyden fra TV? Det er lyden fra TV lige nu, der kører den. Det virker. Ja, det virker. Men jeg kan ikke få lyd på den der. Med mindre jeg går derop og trykker. Nå, men det er så, fordi den ikke er tilføjet. Det skal vi jo bare have gjort. Så du kan styre momenten fra fjernbetjeningen. Ja. Jeg kan ikke huske, at det er så vanskeligt. Der er 1000 genveje, men... Ja, okay, men det er fordi... Det er noget med listen, ikke? Og gejlværk, altså det... Ja. Det fungerer bare ikke. Nej, det er også noget højt. Vi sad faktisk og tænkte på, at hvis man nu på sit tv, der har du de her 4 kogeplader. Hvis man nu bare kunne lave en kogeplade, der hed, den skal bare tænde momenten. Det ville jo være meget fedt. Og så kunne man skrue op og ned på den. Og så kunne du trykke tilbage, sådan, så du havde dine produkter på kogepladerne i stedet for. Præcis. Ja, det kunne være fantastisk. Ja, det kunne være meget fedt. Hvad regner du med, at det næste, du skal have fingrene i? Hvis der er sådan... PT, synes jeg ikke, der er noget, ja... Nej. Og du er ikke... En Beolit, måske. Okay. Den øvrigt, hun har lige købt en Beolit. Det så jeg faktisk. Jeg er satme misundelig. Ja. Den er fandme flot. Den er fandme flot. Ja, den spiller skide godt. Hun købte den der mad. Hun købte den i lyserød. Ja, det så jeg godt. Jeg kunne jo godt tænke mig sådan en flot sort en ude på badeværelset. Ja. Den kan jo ikke tilføjes til dit multirumsystem. Det kan jeg ikke, men den er god lige til mobilen, ikke? Der er lige lidt morgenmusik i, når man står i badet. Ja. Og den er fandme flot. Men ville det ikke være federe med en M3? Mm. Eller en M5? Den er ikke lige flot. Synes jeg. Nej. Jeg synes Beolit, den er flot. Det er den også. Jeg tænker bare, at det ville være federe med et produkt, du kunne tilføje til dit nuværende system. Jamen, det er ikke nødvendigt for mig ude på badeværelset. Okay. Om morgenen, når jeg står op, jeg skal lige høre lidt hurtig musik, så tænder jeg mobilen. Vi sender rundt til. Okay. Så du... Jeg gider ikke have ind og tænde mit anlæg, og så skal jeg høre musik ude på badeværelset.
Det er ikke smart. Nej, men du kunne også bare trykke på en knap på M3'en eller en M5, og så spillede den musik. Det var smart. Fordi den var tilslutter jo dit trådløse netværk. Ja, det var smart. Så den ved, at når du tænder for den om morgenen, så skal den spille retro radio, eller DR P3, eller hvis du skal have nyheder i forhold til din tur på arbejde. Jeg synes stadigvæk, det er lige så flot. Ej, Beolit, den er fed. Ja, det er, og den spiller godt. Ja, det er godt. Fantastisk. Ja, det er et pænt produkt. Ja. Det kunne være... Jeg kunne godt tænke mig, at der kom lidt mere fokus på de her M3, M5-produkter med noget Google Home i. Men du er jo slet ikke på... Jeg er slet ikke til det der... Overhovedet. Du skal ikke gå og snakke og med... Og CA. Nej. Nej, og CA. Nej, okay. Okay. Jeg skal bare trykke, så skal jeg. Men Gateway kunne være vejen frem. Det kunne meget lidt være vejen frem. Ja. Jeg vil gerne kunne styre mine gardiner og mit lys. Ja. Sådan så når du trykker list, så kan du sige, du har jo under dit normale tv, der har du styring, og så kan du sige gardin, eller du kunne sige biograf. Ja, men det kunne være fantastisk. Det kunne være fedt. Så drejer jeg lige gardinerne ind, og så kører det. Det kunne godt være et produkt, jeg kunne finde på at købe. Ja. Absolut. Hvis det er nemt at sætte op. Ja, det bliver jo... Man, ja, som regel vil man få en tekniker til at komme ud og sætte det op. Ja. Ikke mig, jeg kan ikke engang få en lysdæmper til det. Men du gjorde i her det forsøg. Jeg gjorde i det her det forsøg. Ja. Okay, jamen fedt. Og er der andet, vi skal snakke om? Jamen, så synes jeg, at vi skal snakke om kabelføringen. Ja. Fordi det kan godt være, det ser pænt nu herinde, men... Altså, hvordan... På den anden side, der er det jo ikke så pænt. Men det vil sige, har du bare trukket det ind igennem? Nu kan vi jo prøve at gå ind og kigge. Ja, lad os gøre det. Det gør vi. Nu går vi ind her og kigger på... okay. Anders, det er sgu ikke med den på. Hold da kæft. Og så hænger høretelefonen lige over. Det er der blære. Det er sgu der blære. Hold kæft, hvor er det fedt. Har du tændt? Det er kun for mig. Ved du hvad? Det er for simpelthen at vise, at det er bare en muffe for alle de her kabler, der er inde. Fordi det er herinde, de gemmer sig. Det kan jeg godt sige. Okay. Hvis du kan filme herinde, der kommer alt det grimme. Jeg vender mig lige om her. Ja, okay. Der kommer mange kabler. Det gør der. Der kommer alle kablerne. Ja, det kan jeg godt se. Det hele er kablet. Ja. Rummen er kablet til Bævler. Ja. Og hvad så? Ja, alt er kablet fra fjernsynet og så op i mit bedteskab her, hvor jeg har gemt, der har jeg min Mac Mini, og jeg har min UC-box og min Blu-ray-afspiller og det hele. Okay, så det hele kører simpelthen her op i. Så alt inde i stuen, der skulle være der med Blu-ray-afspiller og det hele, det kommer ud et eller andet sted lige her. Ja. Går ned her. Ja. Og ned, og jeg kan ikke lige sige, men det går godt nok ned i sådan en Harald Nyborg kabelskin her. Ja. Og så op. Og ind i skabet her. Okay. Og for at skjule alle de kabler, så måtte jeg have sådan et Beovision 8 her. Som er noget af det eneste hvide, jeg kunne acceptere. Ja. Altså, det er jo sjældent, at man rent faktisk har en, der er så ærlig og bare siger, jamen, det er jo sådan her, det hele det er strikket sammen, og det er bare kastet ind i det skab der. Ja, det er ikke det hele. Det er ikke det hele. Nå. Der kommer mere her. Ja. Så skal vi på... Okay. For på den anden side her, der har vi jo en Beovision 35 her. Og... Den kommer ud her. Hvis jeg skal lige få alle mine DVD-plader ud her. Den kommer ud der. Må jeg hoppe op i din seng, Anders? Det må du. Jeg skal lige se, om man kan se det. Det kan man sgu. Ja. Og så kommer den op der. Ja. Og det her projekt, det er jo ikke færdigt endnu. Fordi... Har du set den der happy ending endnu? Fantastisk. Jeg har ikke set det endnu. Du må ikke sige noget. Jeg glæder mig til at se den. Mine forældre er lige gået på pension. Ja, den er sur af. Ja. Det er jo en dansk film. Jeg køber jo alle danske film, så det er dejligt. Så kommer kablerne herover, og så er jeg faktisk lidt i tvivl om, jeg skal køre ned gennem skaben og ned her. Og så kunne jeg nemlig undvære den her skide kabelskin her, men jeg bliver nok nødt til at sætte den op alligevel. Ja. Jeg gider ikke kabelskinner. Jeg kan ikke holde ud og se på kabelskinner. Nej, så du har simpelthen bare boret hele vejen igennem væggen, og så... Så det ser pænt ud på den ene side, og så har du prøvet at dække det på den anden side, så det ser pænt ud. Præcis. Jeg synes, der var noget om, at du kun var til fysiske medier, er det korrekt? Det er korrekt. Ja, det er lidt streaming. Du begyndte på lidt altså, streaming. Altså, alle de her skaber, de er fyldt op med, film, dem alle sammen. Ja. Og der er CD'er, der er, ja,
Men du begyndte lidt på streaming? En lille smule, ja. Ja, hvad er du begyndt på? Jamen, jeg har UC Musik med i mit abonnement. Ja. Og det bruger du? Ja, jeg bruger det lidt til måneden. Ja. Eller lidt til, når jeg har stjålet den yngste datters bævligt. Så kan jeg godt spille lidt på måneden. Okay, ja. Så, altså, ja. Jeg vil sige det til... Altså. Dem her, hænger de altid der? Hvad for de der H8? Eller, jo, det er H8, er det ikke det? Jo, det er rigtigt. Hænger de altid der? Ja, jeg har ikke lige andet sted, de lige kunne hænge. Det er ligesom hjemme, jeg tror vi skal, ligesom i første afsnit, nu kommer vi jo tilbage til det her nye hashtag, der hedder hashtag, nu kan jeg ikke gøre det, jeg kan gøre det her, hashtag, hvad hedder den, Beopejs, tror jeg det var den hed. Så nu skal vi tilbage, hvor mange af jer ser pejs derhjemme, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet her. Jeg ser det altså, jeg har kun set det hjemme hos Patrick, men nu har jeg også set det. Det er så fint med en Beopejs. Ja, en Beopejs. Beovision 14, er den på motor eller almindelig beslag? Den er på almindelig. Han har jeg har nok lidt for trut. Han har lige haft det ude, så jeg vil bare gerne lige have det med. Jeg er så sørgeligt. Jeg er så fattig. Men ja, okay. Der kan jeg ikke det. Altså, det er også lækkert lavet. Men der måtte jeg jo bore hul i beslaget. Du har boret et hul i det her beslag. Simpelthen, her, ja. Fordi det sidder der ikke normalt. Det sidder så dårligt. Hold da op, det var da egentlig meget sejt lavet det der. Ja, det er ikke så rimeligt. Har du ikke overvejet hvorfor valgte du det her almindelige beslag og ikke et motoriseret? Og bruger du overhovedet til et beslag? Nu kan man jo så sige. Jamen jeg har det aldrig. Nej. Og jeg vil lige sige, jeg vender lige kameraet om. Fordi hvis man kigger her, så er sofaen jo her, og du sidder, hvor din plads, Anders? Jamen jeg sidder jo her. Du sidder der. Ja. Så hvis man skulle dreje det ud på nogen måde, så skulle det være fordi, at man så sad her, men man har jo et fint udsyn her alligevel, og her. Jeg synes ikke, det var nødvendigt. Nej, vel? Det skulle være mere for at bare have det. Ja. Ja, det ja. Prestigen i det, ikke? Ja, altså man kan jo i gateway'en kan du faktisk sige til den, at hver 15 minutter skal den lige køre lidt ud og lige lade den igen. Så må jeg jo have det. Jeg havde helt glemt det her med, at momenten jo, det er jo IR, der er jo ingen Bluetooth. Nej. Hvilket er lidt åndssvagt. Ja. Og så jeg, at der var kommet sådan en lille plet på skærmen. Det er jo også irriterende. Det er møgirriterende. Jeg ved ikke, kan vi filme det på en eller anden måde? Kan man se det? Det er sgu svært at se. Jeg tror, du kan se det, når den er slukket. Kan man se det? Det kan man godt. Ja, det kan man faktisk godt, ja. Det er ligesom sådan en lille plet, men den er altså inde bagved. Det er også... Det er lidt træls. Den kan ikke blive lavet på garantien? Nej, for den er over garantien. Den er... Hvornår kom den? Den er 3 måneder over garantien. Hvornår kom den? Pas. Fordi du aldrig vender den om? Ja. Ej. Det kan have været der for et år siden. Ej. Det er så bittert, fordi jeg bruger aldrig den side. Okay. Ja, det er pisse bittert. Nå. Jeg, kunne jeg bare vide, at den ikke laver mere skade end det der, så... Ja, det men udvider sig. Bliver det værre, så... Det ved man ikke. Så ved jeg for fanden. Er der nogen, der har en idé til, hvordan vi får lavet den her BeoSam Moment? Jeg ved ikke, det ligner faktisk den folie, der sidder oven på selve pladen, der er gået løs. Jamen, det jeg har hørt, det er batteriet, der trykker. Ja, der bliver jeg sgu lidt... Ja, fordi hvis det er batteriet, der trykker, så bliver det jo kun ved. Ja. Anders, tak fordi jeg måtte komme og se dit hjem, og tak fordi at du bød mig på tapas og vin og kapselkongens kaffe. Det er mange koger. Kapselkongens kaffe. Det hedder kapselkongen.dk. Kapselkongen.dk. Suveræn kaffe. Jeg vil sige, hvis du har en espresso-maskine eller de der Bistro, Ultimo, Dolce Gusto, Dolce Tasco. Alle de der kaffer. Eller hele bønner. Prøv at kigge ind på maskineriet derinde. Det koster under halvdelen af, hvad jeg har givet for mit Nespresso-aløg. Så det var rart at vide. Det var alt, hvad jeg havde herfra. Husk at gå ned i bunden og trykke subscribe på kanalen. Og give videoen en tommel op. Og så håber jeg på, at der er mange af jer derude, der vil have besøg af mig. Så jeg kan komme forbi og se, hvordan I bruger jeres hjem. Det synes jeg i hvert fald kunne være hyggeligt. Kai Bøjsen siger farvel. Jeg siger farvel. Kan I have det rigtig godt derude, til vi ses næste gang. Hej.
Mm-hmm.